At være på ferie med familien er bare det bedste. Man slapper af, bruger kvalitetstid, lærer hinanden bedre at kende. Men først må vi altså have lavet nogle regler. Dave, hold nu op. Regler er mit mellemnavn. Jeg er verdens herre! Mener du det? I år. Skal vi spise middag med kaptajn? Nej, jeg skal. I skal blive her. Jeg må give en undskyldning for alt det, Alvin gjorde. Han har drevet mig til vanvid. Meget længere, end han har gjort det med dig. Hej, Dave. Alvin? Jeg skal brække mig. Alvin og de frække jordier. 3. Ra, ra, rumma, rumma, ga, ga. Kommer til jul.